Vi lader billedet et stort øjeblik. Det er penge og porno. Det hele. Det har intet med talent at gøre. Det bliver også godt lidt senere, når solen lige fiser mere bagom. Ja. Hvorfor er det, det er så svært at komme ind med de der små flyver der? Det er koldt, når de der bobler går. Hvorfor skal I ikke op og flyve? Fordi at nu er så polsk og op, der han går jo lige hjem. Lader. Det tager 100 år at lade det batteri der. Det skulle jeg have gjort i går. Lader du kun med 50? Nej, men det er sådan, den... Jeg ved slet ikke, hvad den lader med. Jeg ved bare på et tidspunkt... Ja, det er sådan et batteri ligesom for... På et videokamera? Ja. Ja. Det er sådan en portabellader, der med det. Det er sådan, at vi siger lader. Når du står heroppe, der er jo ikke noget langt, hvor vi bliver tjekket, ja. Hvem har... Men han er bare så ærkær, han ikke den det der skyld. Aldrig ind foran kamera. Man kan dø af det, mand. Nå ja. Hvis det er sådan lidt fra The Bodyguard, hvor der er flyttet gun. Du har noget af. Det har jeg eddermame. Jeg tror også på et tidspunkt, jeg vil have mig sådan en stor en af sådan noget... Ja, sådan en rigtig skøn flyver. Skal de heller ikke godkendes? Vi prøver at få det i Danmark også. Hvad? Vi snakker om, at vi prøver at få det i Danmark også. Ja, men jeg er med i den gruppe der. Og så får vi det ikke. Men men problemet er, at alle de idioter, de vil have nogle regler. Jeg vil jo bare, lad os gøre som i Sverige. Ingen regler, det er det nemmeste, det er hurtigt vedtaget. Men de vil have tyske med hvad det hedder, belastning af vinger med sandsække og alle mulige formler. Øj, det er bare sådan en... Det der, den eneste grund til, at det eksisterer i Tyskland, det var fordi, at ham Udo Mænke virkelig synes, det er sådan en god idé. Så han har investeret mega meget tid i at lave alle de udregninger og pisse, ikke også? Men altså, selvfølgelig er det en god idé at belastningsteste sine flyver, ikke også? Men det er jo lige så meget, fordi man selv har en interesse i, at lortet ikke falder fra hinanden deroppe. Så skal de gøre det, at det er producenten, der får udkendt modellerne til, at de kan belastes. Men sådan noget, det er jo altid scratchbuild, når det er sådan noget kæmpe stort noget, jo. Nej, jamen, vi snakker om 100 kilos modeller og sådan noget. Ja. Det er der sgu ikke byggesæt til. Nej. Jamen altså dem, der laver tegninger, det er dem, der så laver... Jo, men det er jo tit tegninger, du får større eller sådan noget. Hvad sker der med det der? Hvorfor kommer de ud over det lave græs der? Altså, det er rigtig nok, at han kommer på medvind nu med hæmen. Det er godt. Ja. Nej, den kan bare godt. Det er jo fint, at det er det også så godt. Det gik altså i stykker, det her hjul der. Okay, ikke? Jo. Ja, i hvert fald det blev bukket. Det sidder der. Ja. Det var også lige meget, om det er der eller ej, mand. Ja. Så kan man godt støtte ud. Så kan han styrte på bremserne, hvor langt han vil. Så mangler han bare at gøre ligesom tyskerne, der stiller sig midt ud, og så sigter mod, så sætter sig lige inden, så løber han væk. Ja, han skal da hoppe. Så vi kommer under ham. Åh, det vil være nederne ikke kunne hoppe over den, ikke også? Og så lige tage anklerne på sig selv. Nu kører den næsen i jorden. Ja, jeg kommer ned alligevel. Det forkorter bare den enkle svæveproces på nogle minutter. Ja, det vil også en lidt. No.
Hvor kan han ikke se sidebrøn? Han kan ikke bruge sidebrøn mange gange. Ja, det vil tydeligt pænt ud, når han drejer. Så faldt ind igennem. Han er i luften, inden han kommer over til dig. Ja. Så! Så for satan! Han tager den hen over her. Han har haft en svæve på hovedet, og han er alligevel skudt op af. Ja, det er udstødning. Der var helt sorte partikler. Om det har bare sådan en ekstra kvalmende lugt. Sådan noget dieseludstødning. Det kan ikke være værre. Det er hver enkelt tilfælde, jeg opdagede. Jeg har smidt de der støvler, jeg kørte de hele dagen i går. Der var ikke varmt derinde. Der er ingen insekter, der er noget, som pludselig over det. Så lige før, man skulle have et spil. I slow. Spilhud. Okay. Den eneste måde, jeg har prøvet at komme op i svæveflyver på, der har fandme knald på, lige når man startede. Jup! Jeg er afsted, mand. Og så sidder der bare sådan en psykopat nede for enden der. Og giver den gas i spillet. Jeg tror faktisk, det var sådan... Hvad hedder vi fløj? Lige sådan den der... Ej, den måtte flyve aerobatic, den der vi fløj i. Sådan to personer, det lignede sådan en tvind af stier og sådan noget. Ja. Nej, han har rekorden. 18 sekunder er rekorden. Men han kommer så heller hjem til banen. Svær, med kun 500 gram bly. Ja, men du har 10 kilo piloter i. Skal det være piloter i det skala? Åh, spark for det skala. Man kan jo også få de piloter lidt, og du må huske, at det ikke kan være kvindelige piloter. Jeg kunne godt finde på bare at tone mit canopy. Jeg giver altså ikke så meget for det dukke lort. Det er også det, at du vinder noget ind på Amager. Det var fordi, jeg ikke har nogen dukker i. Der er ikke nok skala i det. Nu stedte jeg jo så, eller havde håbet på for mest anderledes bemaling, men det var sådan en ARF-model, der fik den. Ej, det var lidt flyt. Men det var ligesom sidste år, at Carl han kom med sin King Air, og hvem vandt for hvad det hedder, bedste egen konstruktion? En eller anden Debron-model. Ja, det var rigtig nok. Den var også hjemmelavet. Men nu synes jeg, at en, der har designet to turbiner med to propshjælp. Se min sender, eller? Endnu en, der har været i hobbycenter i Ringsted og købe ny sender. Er du ikke i hobbycenteret, eller hvad? Jo. Hobbycenteret er fint. De har en fin radio, kan jeg se. Ja, den er købt der. Jeg har også købt flyveren, da de havde den på lager. Det er langt til, de kan flyve, ikke? Han kunne også godt dykke den ene, hvis han tog ned. Ja, det er ham, der vil ikke så ovenpå. Ah, synkronlanding. Det bliver spændende, hva' sammen? Kom, han tager en tur til. Kyld ikke mig. Ej. Det filmer vi lige. Ja, det er godt.